Denne server er sponsoreret af Ultra Hosting. ultrahosting.dk. Goddag igen. Boner. Velkommen til noget mere flat crap. Skal jeg herhen? Der er en brønd. Der er en brønd. Hvad som der er heldigt? Som ikke kan bruge til en skid, altså. Jeg kan bruge til noget som helst, faktisk. Nå, men dag 76, vi har været hen, og der var en village, der tog pænt imod os, og så knippede vi dem bare hårdt i banen alle sammen. Og stjæl alle deres ting. Nemlig. Så de var bare så glade for os, og så gik vi bare bagefter, vi havde taget alle deres ting. Vi har fået lav morale, men det næste by vil nok ikke kende til det. Så for at slå rens, det ville tage hjælp, så der er ikke nogen, der kunne sige det videre. Vi åbnede alle døre. Ja, så svampier det bare at komme ind. Kom så hund for helvede, du skal have et bad, dit lille møgsvin. Den er faktisk meget god at have, i og med at vi ikke har nogen svær eller noget. Ja. Hvor fandt du den hen? Var den bare... Den var inde i et hus, og så var den bare min. Jeg havde ikke engang klikket på den. What the fuck? Hov, hov. Kom til at gå ind i en kaktus. Pas på, at din hund ikke går ind i en kaktus forresten. Åh, jeg er for helvede god. Normalt havde man bare slået en anden hund ihjel, men det her map, der nok meget godt have et eller andet form for. Ja. Og med hvor mange byer vi skal raide endnu, men nu har vi jo fået en del ting, så vi kan lave en lille base. Ja, vi mangler faktisk kun saplings, så burde vi være sådan nogen komplet til at sætte os ned og slappe af. Jo. Og så kan vi altså bare huske, så kan vi lave en base, og så kan vi, hvad hedder det, du ved, huske seeden, og så bare gå ud og vandre. Se, nu gik den. Se, nu lærte den hund, ikke? Den er idiot, ikke? Den er ikke idiot, det er min sødhed. Jeg sidder fast i en kaktus. Det blev bare siddende deri, det var sådan... Jeg ved ikke, hvordan man bakker. Ej, helt ærligt, kom nu med en by, mand. Det bliver faktisk snart nat. Ej, det er snart nat. Det er tæt på. Den er midt op på... Midt op på dagen, ikke? På Emelbogen. Hvad skal du have? Hvad er det? Hvad skal du have? Den forsøger bare at svare på den, eller hvad? Ja. Det er sgu ikke. Du kan ikke få ørken crap. Hvis du har en saks, så kan du få den. Hvad fanden skal man bruge den til? Det ved jeg ikke, pynt din have eller et eller andet. Ja, det er fandme også bare, altså jeg skal altid have en vissen blomst stående som pynt. Hvad fanden står min winter distance på? Jeg synes ikke, vi kan se noget hus endnu. Nej, altså det er jo heller ikke... Heller ikke tit, de spawner sådan noget, eller? Jo, sådan cirka med 200-300 blocks mellemrum, skulle det gerne være en. Men det kan være, at man selvfølgelig man går, så man lige nøjagtigt undgår dem alle sammen. Ja, okay. Så heldig er vi måske. Det ved man aldrig. Jamen, så går vi lige tage en lille kaffetår. Det er dejligt med lidt kaffetår, ikke Benny? Jo, det er også pissekoldt, mand. Koldt? Ja, jeg synes det er blevet koldt. Du var mod der. Nej. Den kan jeg ikke. Der kunne den. Ja. Det var fandme heldigt, det der. Hvor kæft, man mister hurtigt sted sandt ud. Kan du se noget? Er der en brønd derovre, men den kan jo så ikke bruge til så meget. Jeg kan prøve at gå hen imod den, og så se, om der er mere. Det kan være en fælde, Benny. Nej, det kan være, at det er sådan nogle banditter, der står på lur og vil knippe en hårdt i banen. Du ved, de der ørkenrotter der, men de er bare totalt horny. Skal vi hen til dig? Jeg tror, din render det sandt, når du røver, nu gør. Det er de banger, der er hårdt. Jeg skal bare være i banen, eller banen. Det er pisse til de der brønde, der ikke er en kiste eller et eller andet, når man ikke kunne loote lidt i. Dør snart. Hvor skulle der være et eller andet i brøndene? Helt ærligt, kom on med en by, vi skal bruge en by, Benny. Altså, Jeg skal sgu da ikke bare lige hoste sådan en by op. Det er en pæn brønd, ja. Ja, det ligner sgu alle de 382 andre, vi har fundet i løbet af den her display. Hvad sjovt det? Men det er meget sjovt at tænke på, at der er faktisk ikke så mange kaktusser rundt omkring brønden. Nej, det er det ikke. Det? Jeg ved ikke, jeg er bange for at vi går i ring eller et eller andet, fordi vi ikke følger en bestemt rute. Det begynder at blive mørkt, jeg ved ikke om vi skal... Crap, og der er ikke nogen by, mand. Jeg kan ikke løbe, fordi jeg ikke har med mad. Har ikke med mad? Ej, vel så dejligt. Der er zombie kødet der. Ja, jeg har også lidt tilbage. Okay. Skal vi prøve at løbe der? Jeg har fodret hunden jo. Vi prøver at løbe. Jeg har masser af zombie kødet, så skal jeg mere. Nå, snakker vi vinter? Jo, der er tempel herovre. Yes, så er der om ikke andet sted, vi kan være om natten.
Jamen, så lukker vi bare, kigger vi bare dørene, og så... Åh, det er en hel landsby, ah, yes. Åh, Benji, det passer altid lige, når det er noget. Når dagen ja, bliver nat, så passer det. Når dagen bliver nat, ja. Ja, flot. Når dagen bliver nat, og... Kæft, det er genialt. Solen går op, og... Æret går i bunden, og alt det noget. Skal vi vende med at rate til det hver dag igen? Så kan vi lige gå ind i smedien eller et eller andet, og lige stå, at... Vil du ikke ind i templet her, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke, der er jo byer. Prøv lige at tjekke, om der er noget, så kan vi begynde at slå os ned, hvis der er nu inde i en sapling, inde i det der... den der er en smed lige herovre, så kan lige gå ind og kigge. Håber kraften, der er en sapling. Så skal vi løbe langt endnu. Nej, men der var en hjelm og nogle æbler. Oh crap. Nu tager jeg en hat på. Cha-cha! Vi kan være heldige, der måske... Hey, fancy med hatte på, ikke? Det er fint. Jeg går lige ned i templet, det kan være, der er noget... banker på. Gå nu, gå nu. Jamen, skal vi gå ind i en af husene, og skal vi bare... Ej, der er for mange mobs derovre. Ja, jeg skynder mig ind i templet. Det ser mig ikke. Oh. Jeg har sneak. Åh, oh, det var... Åh, oh, nej! Benny! Det var en dårlig idé. Benny! Au! Au, Benny! Jeez. Åh, jeg er nede på bunden. Den er nede ved pressure plate lige nu. Jeg er helt alene, Benny. Hjælp! Jeez. Monsterne skubber mig ned på bunden hernede, så nu render jeg rundt hernede. Jeez. Med diamant og tre emerald, hold da kæft. Guld og... Hvad er slut, hva'? Zombiekød og... Zombiekød og guld og mere guld og mere zombiekød. En bibliotekar igen. En looter lige hans bøger der. Jeg kan ikke rigtig komme ud herfra, Benny, fordi der er monster alle vejene. Jamen, så må jeg bare vente jo. Welcome to Fakrit Land. Der er også en workbench herovre, men der har vi allerede, så der behøver jeg ikke bruge. Benny? Ja? Har mørkt hernede? Det skulle da bitte. Og for 10 emeralder kan jeg få et kompas. Det er fandme der. Kom her der! Øj! Hvad fanden kom du her? En løvemand. Du kan da prøve, mand. Du tippede din fag. Jeg var nede i et dybt hul, og ovenover stod der 10 monster og kiggede ned på mig. Bare fag? Må du bare vente her? Vi kan være heldige måske, at i og med at vi er her, at alle de der marker, de bliver renderet, så de når gro, så vi kan lave noget brød, måske. Det kan være, men når det er mørkt, så renderer det jo ikke så meget. Ja, vel. Vi kan være håbe, vi kan håbe. Jeg håber. What's up, bitches? Nogen, der vil handle, og jeg er 7 for et eye offender. Hold da kæft. Jeg har jo, jeg, fandme, jeg har 5 emeralder, vi kan faktisk godt købe noget, hvis det er. Pas på creeperbørn der. Nå, du har fundet i de der... Ja, pas på bagved der. Det kan godt være, at jeg er min altanje. Benny! Benny! Ja? Der creeper livet foran din dør. Ja, jeg kan godt se den. Jeg tænker, bare skal smække til den. Puha. Den kan bare stå der og kigge lidt ind. Men jeg er slemme, når du kigger den. Handler de for noget spændende herinde? Ham der han vil 17 uld for en emerald, og ham der han vil have kød, og ham sidste han giver kød. Det giver ikke en skid med. Hvordan fandt din hund? Den er... Hej! Åh, oh, hej! Åh, oh, nej, nu kommer der hul på vores... Vi venter bare lige et tag ind. Der er villager party herinde, mand. Relix, man. Nå, men så står vi da bare her og går på Facebook. Ja, ja, ja. På Facebook? Nej. Du skal da ikke gå på Facebook, din fag. Stop bare skidt det, du foran. Vil du ud, hund? Skal du skide? Ja, skal du ses. Skal skide? Nu kan også blive dækker, ikke det? Nej. Nå. Men vi skal... Vi kan lige snart, det bliver en antydning af lyst, så... Åh, oh, nej, ikke igen! Så kan hunden komme ud af skide, ikke? Åh! Jøgnerne sprænder når sanden... Benny! Og ind i skaman... Ja. Benny! Kan du køre sig ned, hva'? Ja, du kan! Ved du da, hva'? Din hund, den er ude at skide i en mark, kan jeg se. Prøv at se ud fra vinduet, der var tre skidder og kigger. Ja, du kunne jeg hoppe op på taget og sådan noget. Hvad laver I derinde i huset, hva' Ben? Hvor fanden er du kommet derop?
Jeg laver hul i tæerne. Du har en pil i hovedet, Gags. Har det? Nej, i armen, i skulderen. Åh, it hurts. Åh, nu er det i foden. Åh, for helvede. Parkour, bitch. Parkour, bitch. Bare pil i foden og i skoen og... En bil i foden. Jamen, jeg har sgu en hel reservedæk der. Nej! Jeg havde 5. Ej, det er kun midnat nu. Kan vi bare sgu i gang med at raid nogle af husene her. Så? Jeg er i safety nu, Benny. Er du safe? Jeg har bare lavet et hul, og så bare sætte fins over. Hvor er du henne, Benny? Jeg kom til at gå ind i sådan et tårn eller sådan noget. Og så kom der et skelet efter mig, og så var det bare lige... Hvor er min hund? Hun her. I kan se, jeg står her, oppe i taget. Men skal jeg give min hund noget mad? I venter 180 grader. Fudi, hvor fanden er du hen? Hvad laver du? 180 hun. Grader. Den bugger ned i jorden. Der. Kom her, hund. Nå, nu bliver du glad. Du kan ikke komme hjem til mig, fordi der står en skelet eller noget. Jeg har et radioactive kø der her. Radioactive? Ja, efter det er sådan en halv bugger igennem jorden, sort og hvid, virkelig... Så det er radioactive, eller hvad? Det er virkelig en crazy bugger der. Ja, nå, men det er... Ja. Ja, jeg går rundt og farmer lidt, ikke? Jeg er jo landmand, jo. Det er også rigtig bundemand, Lars. Ja, jeg er jo den rigtige udgave af bundemanden, Lars, ikke? Det er jo mig, det hele er bygget på. Det er jo det, ja. Men så, Benny, står du godt deroppe i sikkerheden? Hvad hedder det? Jeg kommer ikke. Jeg skal gå rundt og loote lidt. Monsteren er jo travlt med at torturere de stakkels villager, som hjælper sig gavmild ved at stjæle alle deres ting. Nej, gå nu væk. Hov, hvad var det, jeg sagde på dem der? En ting. Der er en zombie, der prøver at smadre sig ud af rummet. How are you doing, sir? Hvis du skulle undskylde at åbne og lukke døren igen, fordi så skal den smadre en forhold. Hvad handler I med? Kager? Hvad handler du med? Herværk. Hvordan er? Lederarmor. Nå, men altså, vi har jo ikke rigtig, der er ikke rigtig mere her, eller det har vi ikke været inde i alle husene jo. Jo, skal vi begive os videre? Ja, klart altså. Jeg lukker lige døren for den igen, sådan der, så kan den starte forfra. Ja. Nå, men så er os bare give en gas videre. Og det er den der, du var den brønd, vi så, var det ikke det? Jo. Nå, så er os løbe videre her. Det er svage. Jamen, hun er sur på dig, Benny. Ja. Det ved jeg ikke. Når jeg kom til at slå på den. Håber ikke. Det var, den er virkelig god til... Jo, det er den. Den er ikke glad for mig. Sæt dig for helvede! Sæt! Sæt hund. Jeg kan ikke bruge det til noget. Au. Det er fejl at begive sig ud nu, Benny. We can do it. Creeper, mister. Creeper. Hun sidder bare glot og har en pil lige i røven. Lige med din kæreste, så var den... Nu begynder vi i dag. Kæmpe pil og stritter lige ud af mosen på dig. Oh yes. Oh, you like that. The baby like. Hvis vi nu venter lidt her, ikke? Så får vi faktisk en masse bader. Creeper. Bare lukke den ind i kakten. See you, fucker. Det er så dumt, det er, at den hopper op på kaktusen her. Vil du med herinde, Benny? Nej, jeg står og lukker den her op på kaktusen. Der er så meget smart at tage noget kaktus, så vi laver sådan en form for borg ud af kaktus. Tak for mig. God dag. Mur og kaktus, så venstre ikke kan komme ind til os. Så hvis nu vender lidt her, så brænder de op, og så kan vi tage deres bone og sådan noget her. Ja. Kan være, at dropper en bue ud af de her skeletter der. En bue. Jeg har bare min inventory fyldt med lort nu. Yes. Hvor er det, jeg kommer fra? Du er fyldt med lort, Gags. Spørg Benny, bagved dig, Benny. Kommer en skelet, skal vi tage ham? Brænder op nu, de brænder op nu. Prøv at se. Yes! Dig, fugl! Jeg bliver midt ud i ørkenen. Det er godt, du ikke har noget brændende vand, hva'? Skeletbøger. Kan du lære det? I'm gonna slap you while you're burning. Lad os prøve at komme creeper. Der dropper den der. Der dropper der en masse ting, den der. En pil. Skal vi begive os videre? Det var der, vi kom fra. Så skal vi den her vej. Jeg håber bare, der kommer en sapling nu, altså. Så lad os bare hoppe, så der ikke er dag, når vi kommer ind til byen der.
Ja, det håber jeg virkelig. Så er nogle creeper der, ikke? Der var tre. Spænder, rød, grøn og blå. Nej, ulde, jeg tænker på. Nej, creeperne. Ja. De er grøn og blå, eller siger du? Mm, de var røde, grøn og blå. Det er der texture pack, jeg har, den laver om på alting. Åh, oh, ja. Jeg gider sgu ikke det der texture pack pis. Men det er ikke lige dig, hvorfor er du gider det? Fordi folk spørger om det hele tiden, eller? Jeg ved ikke, om en computer kan klare det. Jeg tror ikke, hvis det ikke er en HD, så kræver det ikke så meget. Mm. Jeg gider ikke, jeg er bedst i default. Så skal jeg da ikke sidde og vente på, at det bliver opdateret af muligt pis eller noget. Nej, men den jeg har, den bliver opdateret samme dag som... Og jeg er opdatering. Der er en brønd derovre, der plejer at være lige på den anden side af brønden, der er en bygge, er det ikke? Synes jeg, at vi simpelthen... Der er i hvert fald brønd til herovre. Der er en brønd der, og så er der en længere henne. Lol. Nice. Over der er... tempel. Og så ligger der garanteret en by i nærheden også. Det er jo ikke sikker. Penny, don't stick away from me. De plejer at lægge sig op af hinanden i den her slags verden. Jeg ved ikke, om de gør det nu. Det ser ikke sådan ud. Og pisse os. Jeg har to på en brønd lige der, og så er der en. Der er en lige foran os. Lol, hvor nice. Det var brønd paradise. Skal vi håbe på, at der er noget værdifuldt i den her, det her tempel her? Det var der ikke det sidste. Der var nok kun sand til at komme op, tænker jeg på. Der var kun død. Jeg har 30 første. Eller. Don't push it. Guld, boner. Vi kunne også grave ned, og så kunne vi tage det der TNT, der ligger dernede. Det kan jeg slet ikke tænke på. Skal vi bruge til noget? Nej, så kan vi springe ting i luften, ja. Det er også meget sjovt. Kan vi lave et minefelt, ikke? For så meget sjovt, bare lave pressure plates over det hele. Var der noget, vi kunne bruge hernede, eller hvad? Jeg fandt kun guld, hvis det var det eneste. Det kan være ikke sin skid. Guld og boner, ikke? Jo. Skal vi se, om vi kan finde en by, inden det bliver nat? Det er fandme sådan noget, at skulle dø i en... Ja, jeg vil lige holde lidt så. Så regner det bare ned i hovedet på mig med blokke, og jeg tænker, ej, jeg gider ikke kigge op. Står lige og miner lidt, ikke? Tag lidt bad i sand, ikke? Ja. Sandbad, ikke? Jeg har mit inventory fuldstændig fyldt op med lort. Er du? Ja, nej, godt nok. Skal vi skynde os og begive os videre og se, om der skulle være en by om den tid? Hvor skal vi gå herinde? Hvor lang tid har du filmet? 17 minutter og 21 sekunder. Nej, så der er masser af tid endnu, ja. Masser til at finde en by, ikke? Ja, det er det, ikke? Der er en by lige her! Ja, jeg vidste det, ja! Benny er altid startet til den første. Hvad fuck er det for noget, mand? Vi løber foran dig, jo. Jamen, så meget løber det heller ikke foran. Det er sådan, jeg kan stadig ikke se. Nu kan jeg se byen. Nå, okay. Nu tror jeg satte min render distance lidt lavere. Det er lidt noget crap. Hvor de finder smedien, og så ser man, der er saplin, så hvis okay. Der så slår vi os ned. Dear Diary, jackpot. Så kan vi bo her, og så kan vi handle med villagerne og udnytte deres marker. Bygge en kæmpe mur og alt muligt. Ja, rundt om, så vi kan bevare villagerne, og så bygger vi et kæmpe hus til os selv, midt inde i det hele. Hvorfor den der fakkel falder af? Og så er vi lavet her, eller? Det håber jeg eddermame ikke. Ej, det har vi ikke. Det ser alt for unlootet ud. Der er en smedie herovre. Jeg kan ikke løbe mere, men jeg begiver mig derovre af. Kan jeg løber derind. Kigger i kisten. Er der der er en sibling! Er det? Ja, tre, mand. Er der også noget? Og æbler. Vi skal bare blive her, så. Let's do that. Skal vi så lave en eller anden form for opbevaringsrum først? Så vi kan få alt det crap, vi har på os af helvede til. Det lyder som en god idé. Hvor er du derinde? Jeg er inde i midten af byen, hjemme i brønden. Ja, jeg står lige bag dig. Ding! Jamen, det er fantastisk. Og jeg fandt lige en diamant i en af de andre smedje. Nice, dem har jeg 6 af. Ja. Hvis snart jeg får 3, så vi begynder at lave tools, jo. Ja, så spørgsmål. Ja, noget får vi jo fra saplingen, selvfølgelig. Skal vi lave vores hus? Skal vi vi kan jo lave en lille træmark. Jeg var bange for, at de dør, alle de der villager, når vi begynder at bo i nærheden af dem, fordi at... Ja. Så længe vi ikke er zombie og sådan noget, jo. Så vi skal bare bygge en mur, og så har jeg en masse fakler. Her, og så skal vi have noget bone meal. Det har vi masser af. Der er masser af boner. Men vi har ikke noget til at fælde træet med ud over hænderne, så det går med, det tager lidt tid. Jeg har en sapling. Ikke går nok, ikke? Et skridt ad gangen. Ej, hvor er det flot, det der. Det er første gang, den er værd. Skal vi lave en saks, så kan vi klippe. Nej, vi skal have en ny saplings, Benny, vi skal have en ny saplings, jo. Det får man da også. Nej, det gør man ikke, Nå, det vidste jeg. Var der to saplings? Der var tre. Oh my god, det er mere end en. Jamen, så kan vi lave vores første tool, så. Mm.
Nej, hvis du klipper træerne af med en saks, eller bladene af med en saks, så får vi ikke nogen saplings nemlig, så skal vi lidt efter træer igen. Det bliver træls. Det bliver da træls. Det bliver da træls. Så træls. Det siger en af ilse. Og man kan slå på dem, så kan det være, der kommer. Nå, så skal vi bare mine ned, og så skal vi finde en masse sandstone, lave en kæmpe stor sandur og det hele. Mm. Bygger du hus ud af træ? Yes, yes. Plank, gulv og aircondition. Nu, nu bliver vi jo nødt til at lave, du ved, kul. Hvad fanden hedder det? Kul halvår? Nej. Nu ser det jo kul ud af træ. Ja. Jeg skal virkelig have tømt min ryg. Kan du lave en skov til mig? Jeg har så meget bræk på, men jeg skal finde et sted. Jeg går lige hen til det her hus, så smider jeg vores loot ind. Ja, smider din workbench her. Jeg lægger det ind i jeg fik også bare nej, ikke udenfor. Jeg sætter min kiste, vores kiste ind i kirken, okay? Ja, ja. Så den ikke kommer en creeper eller andet og siger, hallo, og sådan noget. Hallo. That's so nice everything you have here. But we see me something happen. Jeg har lige en diamant, så laver jeg sgu lige en diamantskov. Og så graver jeg bare ellers. Skal jeg så lave en diamant pickaxe, og så begynder jeg at jævne alle villagersne hus med jorden, eller hvad? Jeg tror ikke, det er nok. Altså ikke jævnt med jorden. Nej, vi skal bruge sandstone, og vi skal bruge noget jord, og vi skal bruge noget bonet. Vi skal bruge tre diamant, og noget træ, og et stykke. Vi skal også lave cobblestone, jo. Så vi kan lave stenting og sådan noget, og lave smoothstone. Og det er en klar, du. Nej, jeg gider ikke blive enig. Super breaker, motherfucker. Jeg tænkte, what the fuck, fordi at jeg fik jo, hvad fanden hedder, glow dust ud af sandet. Nå, hold kæft, er du kommet så højt level? Ja, åbenbart. Så har vi også en lille boost til at få andre ressourcer også. Og bare en lille smule, tror jeg. Jeg har lavet kisten op på anden øverste etage i kirken, så jeg ikke creeper bare lige kan vade op og sige det er bare at give mig gas med mig ind, og så jeg tror, jeg laver en jernøkse egentlig, eller en diamantøkse, det er sgu da egentlig bedre. Det kan også være, at vi skulle lave nogle svær, så vi kan slå dem ihjel i der fack, jeg siger. Jeg fandt det for højt. Hvad sker der for det? Hvor mange diamanter er du tilbage? Jeg havde kun én. Okay, fordi jeg har tre endnu, så er det ikke, man skal lave det svært ud af de sidste tre. Nej, gem den heller til... Eller pickaxe. Jeg ved ikke, man skal lave sådan en. Gem det bare. Gem det endnu. Jeg har nogle saplings med ned, ikke? Så kan vi lave nogle træer. Så kan vi finde nogle æbler også ud af træerne, jo. Jamen, jeg fik lige fire æbler af den grund. Lidt lucky der. Hækser du eller hvad? Nej, jeg fik bare fire. Jeg ved ikke om det er. Jeg ved sgu ikke. Altså jeg ved godt, jeg ikke er hækser, men altså jeg ved ikke. Jeg fik bare fire æbler i pludselig. Og der er sgu lidt sapling der. Fordi at ellers så kan du gå op i kisten, og så tage de diamanter, og så lave en pickaxe ud af dem, så du begynder at mine. Du skal faktisk lige være den række til her. Nu er vi faktisk til at stoppe, vi har faktisk filmet 23 minutter. Ej, puha, det er noget. Et bonus content der, ikke? Bandet bræk, ikke? Bræk og ed. Og du, what the fuck? Vi ses i næste afsnit alle sammen. Kan I have det godt også? Ja, vi kan have det godt. Er du jord? Ja, jeg kan lige brække lidt inden jeg stopper. Vil du give mig det næste afsnit? Nå, så giver du bare det. Nå, okay. Vi ses alle sammen, have det godt.